Jeg lever åbent som homoseksuel, og jeg har ofte oplevet, at fordi jeg er anderledes, så føler folk, det er okay at drille mig, de føler, det er okay at chikanere mig sødt med min seksualitet. Til julefrokost, der er jeg firmabøssen, derfor kommer jeg ikke til det sociale arrangement mere. Jeg har kolleger, som mener, det er okay at tage mig i skridtet, beføle min krop, nus mig i nakken, osv. Og det er min øverste chef beskilt, så det er det almindelige form at røre ved mig, når vi taler sammen. Opfører sig fætteret og bøsseagtigt, som med løse håndled. Og jeg er træt af, fordi jeg er homoseksuel, så det er okay at tage mit sexliv sådan op. Men jeg har svært ved at sige fra, når det sker. Jeg frygter at blive fyret eller forstukket ud, at jeg er nærtagende. Jeg har misforstået situationen.